Halløj, så god og god og velkommen til min lille serie, som hedder Er det godt? Og i den her episode kommer vi til at kigge lidt nærmere på GTA 5, eller Grand Theft Auto 5. Og ja, lad os bare starte ud. Det første, vi starter ud med, det er selve singleplayeren. Og når det kommer til singleplayeren, så føler jeg altid, at historien er rimelig vigtig. Og vel, hvad kan jeg sige, det er en fremragende historie Rockstar, de har lavet i GTA 5 spillet med at du følger tre forskellige hovedfigurer, som kæmper sig en kamp om at ligesom tjene penge. Konceptet lyder enkelt, men selve ruten, de kommer til at tage, er meget interessant på, hvordan de kommer ud i større og større problemer, og hvordan man ligesom lige så stille udfører nogle større og større udfordringer. Og helt taget, stemmeskuespillet er bare så pragtfuldt i Grand Theft Auto 5. Altså, jeg kan bare sige, at Trevors figur lyder skør og psykopatisk, og det passer perfekt til figuren. Og det samme med Franklin, altså han mere en person, der er ny til det her. Altså ung og ambiøs, og helt taget bare gider opleve ting og prøve at klare sig igennem hans liv. Og hele tiden, alle stemmerne passer bare perfekt ind i hver eneste figur, man møder igennem Rockstars Grand Theft Auto 5. Og det er, hvad Rockstar er meget kendt for, og været kendt for i rigtig lang tid, det er hele tiden deres historie og stemmeskuespillet. Det næste, det er så et koncept, om ikke er i Xbox 360-udgaven, som kun er i Xbox One, PS4 og PC-udgaven. Og det er første personsvinkelen, som også virker rigtig godt. Det gør sådan, at det føles som om, at man spiller helt almindeligt i first person shooter spil, altså f.eks. Call of Duty. Og det føles naturligt, der er intet at komme efter det her spil. Altså når man sidder sig ind i bilen, så er det ligesom at køre et racerspil, når man hopper udenfor og skyder med våben, så er det ligesom et normalt skydespil. Og det passer perfekt sammen. Og det er så PC-udgaven, jeg snakker for her. Der vil jeg lige sige, at mus og keyboard, det virker også fantastisk godt. Der er ikke rigtig noget, jeg kan komme efter her indtil videre. Altså, det virker det hele. Og musikken, den passer bare rigtig, rigtig godt sammen. Altså, jeg vil sige, altså alle de radiostationer der med ægte sange og hele muligheden, det er fandme fedt. Altså, det føles som om, man er i en rigtig stor by, og der er rigtig radiokanal. Der er ikke rigtig noget, jeg kan komme efter her, og selve musikken, de har lavet til Grand Theft Auto 5, den er også, det er virkelig godt lavet, og det passer rigtig godt ind i stemningen af selve spillet. Og her kommer lyden også ind, det er også et rigtig fantastisk lyddesign, de har valgt. Altså, når man hører på biler, så lyder det som biler. Altså, når man hører på en eller anden muskelbil, så kan man bare høre brummen og den hårde metal, der bare kører igennem den her bil her, som bare skubber bilen fremad i den højeste fart, den kan komme op i, indtil man ligesom smadrer ind i en lygtepæl og bare destruerer det hele, og man hører folk skrige alt. Det hele er bare fantastisk. Og grafikken, hvad fanden kan jeg sige? Grafikken, den er virkelig, virkelig flot lavet. Den er så fantastisk, altså. Ja, jeg vil sige, det er ikke ret mange spil, som er pænere end GTA 5, og ligesom leverer lige så meget indhold som GTA 5. Det hele er bare fantastisk smurt sammen. Og det mest perfekte ved GTA 5, det er, at der er så meget indhold. Der er minispil som for eksempel tennis, golf, så er der mere komplekse dele, som selve hovedhistorien, og så er der også selvfølgelig multiplayer-delen, hvor der også er sin egen små hovedmission deri. Og her kan vi lige så godt hoppe hen til selve multiplayeren. Multiplayeren, den er rigtig godt, og altså, det hele fungerer bare fantastisk. Det føles som om, at det her er sin helt egen separate oplevelse i GTA-spillet, og det passer perfekt sammen med selve spillet. Det føles ikke bare som en eller anden ting, der bare lige propper på i sidste sekund, som det gjorde i GTA 4, hvor det var sådan lidt, lamt er nok det bedste ord, jeg lige kan komme på her. Det var i hvert fald tamt, så nu har vi brugt de fine ord i hvert fald, så det var meget godt. Og det hele fra grafikken og lyd og alt det, det kører også hen til, multiplayeren. Og jeg har ikke rigtig noget at komme efter i de områder. Det hele kører perfekt. Altså det eneste, jeg faktisk har, som jeg kan brokke mig omkring, det er måske bare selve communityet, som er i GTA 5. Og det er jo så igen ikke noget Rockstar kan gøre for, så det er ikke rigtig noget, jeg vil proppe negativt på selve spillet. Problemet er, at i GTA 5, så er der mange, som bare vil dræbe dig, selvom du faktisk ikke har gjort noget, og faktisk bare holder til dig selv. Så vil folk bare dræbe dig, hvis de kommer tæt på dig. Det er en ting, jeg ikke synes så fedt, men heldigvis så har Rockstar indført en klap, hvor man kan ligesom gør sig udødelig over for andre spillere, og så kan du heller ikke dræbe dem.
Og vel, det hele det fungerer bare perfekt. Altså, jeg kan ikke rigtig komme efter spil på nogen måder. Altså, for at være helt ærlig, så er det et rigtig, rigtig fantastisk spil, og jeg kan kun anbefale det til alle, som ja, hele taget elsker at spille. Så ja, det var faktisk bare det. Så er det godt? Ja, det er rigtig godt, og jeg kan kun anbefale det. Der er ikke nogen ting, jeg kan komme efter spillet med. Det er et rigtig langt spil, så det er ikke noget, der bare er overstået med det samme. Grafikken er flot, styringen er perfekt, og lyden er perfekt, og musikken er fed, og jeg kan bare blive ved. Det er et fedt spil, og jeg kan kun anbefale, hvis man elsker at spille, eller ja, hele tiden bare vil prøve at spille, så vil jeg sige GTA 5, fordi at der er så meget at opleve, og det er ikke kedeligt på nogle områder. Man skal selvfølgelig være klar til, at der bliver bandet en del, og spillet det har måske nogle lidt voldelige scener, men udover det, så vil jeg bare sige go for det her spil. Altså, ja, det er faktisk bare det, så kan I hygge alle sammen, og farvel.